Ah! Oh, wait, Lily, you're just gonna have me to the phone. Yeah. Okay, vi skal lave baglæns challenge igen. Ja, yeah, altså, der er et link til en original video i beskrivelsen. Ja. Yeah. Jeg mener, der er en link til beskrivelsen i beskrivelsen! Der er en link til beskrivelsen i beskrivelsen. Åh, oh, nej, Noah, der er en link til beskrivelsen i beskrivelsen. Der er en link til beskrivelsen i beskrivelsen. Nej! Og forresten, jeg vil have, at du siger bil baglæns. Sig, tal. Bil! Nej, Noah. Det er ikke bil baglæns, Noah. Men jeg skal jo høre, hvordan det lyder. Nej, Noah, du skal gætte. Nej! Så siger vi det. Okay. Jeep. Jeg skal sige jeep. Hvordan opsager jeg igen? Tryk. Nå. Det havde vi også i den anden video. Oh, det er problemet. Ja, det du ved, det er en remake. Jeg slukkede den. Det går allerede rigtig godt. Okay, nu har jeg gør det nu. Jeep. Hvad med, at vi skal vise kameraet, så vi kan høre det? Høster. Det gjorde vi i den originale. For sådan 2 år siden. Ja, men der var det bare, at vi stod helt oppe i kameraet sådan. Bonjour. Remy. Okay, hvad skal jeg sige? Men hvis I sidder helt oppe i kameraet, det skal være originalt. Hvad skal jeg sige, mester? Jeg kan rigtig godt lide pølser og pizza. Du skal høre det foran den først. Jeg kan rigtig godt lide pølser. Nej, men baglæns først. Jeg kan rigtig godt. Og snit vores løb i nok i her. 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 Og snit vores løb i nok i gammel gammel. Og snit vores løb i nok i her. Gav det ikke rej. Og snit vores løb i gammel rej. Jeg har ikke bare givet samme indtag. Ja, nu er det kamera, kæden! Ja! Jeg har ikke bare givet samme indtag. Man kan høre dig i baggrunden. Hvad skal jeg sige? Vil du vide, hvad er peak performance? Peak performance, ja. Peak performance. Jeg gemmer mig. Snemorka mip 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 mip. Okay, lige fordi det skal være en original. Åh, oh, nej. Den her kan jeg slet ikke. Sig det. Ja, no. Jeg tager det der ja, no med. Ja, no. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Men det gjorde forkert. Ja, det skal være. Åh, oh, nej. Jo, no. Jo, no, skal du sige. Jo, no. Jo, no. Du taler ikke? Nej. Hvad? Jeg bliver til Voldemort. Bræk din finger, ligesom du gjorde i den originale. Kig på min finger. Yeah! Ah! Okay, Noah, vil du vide, hvad du skal sige? Ja. Yeah. Jeg hedder Noah. Er ordnet her i? Er ordnet her i? Er ordnet her i? Er ordnet her i? Kommer ikke til at lukke godt. Ja, nu er. Åh! Vi har et win! Hør efter!
Ja, nu Noah. Det gør jeg! Let's go! Du må ikke prikke dem i øjnene. Du må ikke... Okay, vil du vide, hvad du skal, vil du vide, hvad du skal sige, Noah? Ja. Ja, vil du vide, er du klar til at vide, hvad du skal sige? Ja, jeg er klar til at vide, hvad jeg skal sige. Gasolin. Milusek. Gasolin. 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 Du skal sige... Jeg vil gøre mig skilleret nu. Gør det. Du skal sige... Hvad sagde jeg i originalet? Det er lige meget, hvad du sagde. Okay. Det er lige meget, hvad du sagde. Så det var Mie. Ja, så det var Mie. Ja, så det var Mille. Råber du? Det er lige meget, hvad du sagde. Hvad er du? Man kan se min tæer. Åh nej. Jeg kan se, hvad du laver. Det er ligesom et kamera. Vi skal være omvendt. Du har glemt at tage den der ting op, der holder kameraet. Se hvad jeg kan. Jeg bringer mig. Hvor er den ting, der tager kameraet? Jeg tror, den ligger herovre i mit sted. Vi kommer til at bruge det nu. Hvad har du gjort? Det er sjovt, det er det. Vi kan tape den først. Har du tape? Vi fortsætter videoen sådan her. Ja, jeg sidder også i den her stol nu. Vi skal lige rykke ting. Eller kan vi... Kan jeg se den? Er det den? Nej, det er min Wii. Det er mig. Valen, kan vi ikke... Kan vi vise kameraet til kameraet? Hvad sker der, hvis vi gør det? Men tag ledningen lidt op. Kan jeg ikke, hvor den sidder det højeste, den kan være? Jeg har fundet den! Har du? Ja! Jeg kommer sikkert til at lukke. Jeg har ja. You are being rescued. Sige til, når du har sat den op. Ja, jeg kan godt, man kunne se det. Nej, ryk dig! Jeg har forventet dig, Mr. Born. Nej! Nej, ham ikke. Min sok. Fuck, jeg kan ikke ramme. Du skal ikke. Vold. Jeg har stadig sjokket selv. Hvor er min telefon blevet af? Okay, så, det er tid til, at jeg skal ryste min hånd. Og I ved, hvad ryste min hånd betyder. Hvor kameraet sidder bare? Hej!